Ja. Hej. Hej, kære Rikke og Vinnie. Nu har I været her en hel uge. Ja. Hvad har der givet jer og givet? Hvis en af jer vil starte? Jamen, det vil jeg godt. Jamen, det har været en fantastisk uge. Der har været sådan et skifte fra at komme hjemmefra og være træt i kroppen og måske ikke have så meget energi. Og så komme herned og få øvelser. Altså mange gode øvelser. Både afspænding og udspænding og styrketræning og mentaltræning. Det er godt. Der er rigtig mange af tankegangene, jeg vil tage med hjem. Så det har virkelig gjort sådan en forskel i forhold til. Og det er bare, noget af det vil blive siddende. Ja. Og noget af det bliver nødt til at komme og hente næste år. Juppie! Ja, måske allerede til efter.